I dag skal jeg prøve at lave brændende kærlighed. Du skal bruge bacon, 3 løg, en gulerod, et lille æble, bagekartofler og eventuelt nogle asier, hvis man har til det. Lidt mælk, lidt smør og også lidt sund salat. Du kan også bruge varerne til noget andet, men det bestemmer du selv. Start med at skrælle 3 eller 4 store bagekartofler. Færdig arbejde. Så skærer jeg dem lige i 3 stykker hver stykke. Så i gryden med dem. Bom, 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 bom. Rigeligt med vand, så de dækker alle kartoflerne. På blusset, bare giv den fuld skræl. Ikke salt på. Låg på. Så står de og passer sig lidt. Nu kan jeg gå i gang med at skrælle mine løg og min gulerod og skære de i stykker. Jeg kan godt lide lange løg, så jeg skærer dem kun på den led. Jeg er skåret på langt. Og så kan jeg lave sådan nogle stykker, der er cirka en lille fingerstykke lang. Nu er det æbles tur. Hov! Det lyder som om kartoflerne koger. Ja, de koger. Jeg skruer selvfølgelig ned på lavt blus. Og så skal de bare stå og passe sig selv, uden de koger over. Man skal lige holde øje med dem. Man kommer ikke salt i, fordi så ødelægger man kartoffelmosen. Salt i kommer med til sidst. Vi mangler jo lige skrælle og skære det her i stykker. Jeg har skåret den sådan der. Der bruger jeg min kartoffelskræller til at få kernehuset ud, og så skærer jeg det her i trekanter af. Nu er det den her bad boy. Den skal op på en passende pande. Jeg vil lige have lidt fedtstof på. Vi tager lige lidt smør her. Og smelter. Så nu er smøret blevet lidt brun. Så tager jeg bruger altså kun 100 gram, men det er fordi jeg skal tabe mig. Kun 100 gram. Så skal det bare have knaldhård varme. Nu begynder det at få lidt farve. Så kan man godt tage sin løg. Den hælder jeg derop. Op med den. Så blande godt rundt. Så skal man altså stå og blande lidt tid. Nu har det fået skilt løgene fra hinanden. De er blevet lidt bløde. Nu er det tid til gulerødderne. Så står det lige og passer sig selv en 2 minutter eller 3 minutter. Så ruller jeg lige igen. Det må godt brænde lidt i bunden, men det må selvfølgelig ikke, du må ikke have blusset helt op og køre, vel? Nu er der gået 2 minutter, hvor det lige har stået lidt for sig selv og passet sig selv. Det er der brændt lidt på, men det klarer vi også. Nu er det tid til æblerne. Op med dem. Æblerne giver retten lidt syre og letter den lidt. Det er nærmest en grøntsagsret, det her. Bakker jeg det lige ud. Så fyrer jeg låg på. Og skruer lidt ned fra 5 til, hvad siger vi, skal vi sige, 2 stykker. Og så er det, giver det igen, hvad skal jeg sige, 3 minutter. Med låget. Men nu er det ligesom blevet lidt kogt, og det hele er blevet lidt mere blødt i det. Så nu vender jeg det lige et par gange til. Og gulerødderne har måske også fået lidt, så de ikke er så hårde. Det ved jeg sgu ikke. Nå, jeg giver det lige lidt knald på. Får altså lige 2-3 minutter til, men uden låg. Så skruer jeg op, og så står jeg bare og rører rundt i det. I mellemtiden kan jeg lige se, om kartoflerne er klar. Det kan man gøre med en gaffel. De er slet ikke klar. De er slet ikke klar. Vi skal i hvert fald have 5-6 minutter nu. Satans. Så prøver vi igen. Kartoflerne skal slippe gaflen. Det gør de. Fedt. Nu er den klar. Af med vandet. Og så en klat smør i. Ja, vi kan godt tage lidt mere. Sådan. Så skal det moses. Bruger sådan en her. Det går fint. Alternativt kan du bruge din gaffel, hvis ikke du har sådan en moser her. Så kan man også lige komme lidt mælk i. Det tror jeg lige, jeg gør. Sådan. Ikke særlig meget. Og så selvfølgelig salt. Kør 2 i. Lige en ske til at tage det sidste med.
Hvordan går det med vores brændende kærlighed? Det ser fint ud. Nu skal vi bare anrette. Brændende kærlighed. Det smager